Velkommen her til Skovbakken nummer 102, som er placeret på en vidunderlig adresse her i Farum. Stavnsholt, som det jo også bliver kaldt. Tæt på alt, i nærheden af indkøb, skoler og så ikke mindst Furesøen, som vi har lige om bag ved ejendommen her. Det vil jeg altså vise jer. Ejendommen er på 213 kvadratmeter. Den er opført oprindeligt i 63 og tilbygget senere i 72 og renoveret fuldstændigt for 2 år siden. Velkommen. Husets terrasse er opført i hårdt træ, også kaldet EP, som er nem at vedligeholde. Orienteret sammen med haven direkte mod syd, har stort set solen her hele dagen. En skøn, dejlig randbeplantning, man er omgivet af, som gør, at haven bliver fuldstændig ugeneret. Hernede i haven, mellem randbeplantningen, der har man en fin, hyggelig stenterrasse, som gør rent faktisk, at man får solen her om aftenen. Så man kan sidde hernede og nyde solen stik vest. Den skønne have er på i alt 1345 kvadratmeter. Og hernede i bunden af haven har vi en låge direkte ud til et skønt areal. Det areal herude, det bliver kaldt Høje Klint. Og det er simpelthen fordi man er 40 meter over søens overflade med en fantastisk udsigt, som vi skal op og se. Heroppe sidder man og kigger ud over søen, 40 meter op over søens overflade. Og på det sted her, uden at det skal være for romantisk, der har man jo muligheden for 50 meter fra huset af at sætte sig herud en hyggelig aften, sommeraften, nyde en kop kaffe, et glas vin og sidde og nyde den her vidunderlige udsigt. Det man ikke ser ved den ejendom her, det er, når vi kommer helt ned i vandkanten af Furesøen, så har man faktisk via grundejerforeningen, Søgårdens grundejerforening, lov til at lægge en båd herned. Den er låst inde, så der er en låge, hvor man får en nøgle til. Så kan man komme herned og lægge sin båd i vand ved broen, hvor man i øvrigt også kunne bade fra, fordi vandet er faktisk rent nok til det. Har I lyst til at besigtige den her vidunderlige bolig, Birkehuset, som de bliver kaldt, så ring til Danbolig Farum på 44 95 67 68.